har forsøgt at sætte fokus på det her nye fænomen, som hedder NFT'er, Non-Fungible Tokens. Det kommer oprindeligt helt fra noget økonomisk med bitcoin og et modstand mod det etablerede. Så vi synes, det var sjovt at se, hvad er det her så? Og stille skarpt på det, kigge på det sådan undersøgende, eksperimenterende, og se, hvem er det derude, som har arbejdet med det seriøst i lang tid. CryptoPunk er jo en interaktiv installation, som tager udgangspunkt i den tid, vi lever i. Og det ser vi meget i Radar Contemporary som en del af et paradigmeskift inden for kunstverdenen, en brydningstid, en måde at ryste op i de gamle strukturer på, såvel som ude i samfundet, men også i kunstverdenen. Og så har vi valgt nogle kunstnere, som arbejder meget forskelligt med det, så vi har også kigget meget på diversiteten i det og kigget på nogle fænomener. Kunstneren Yves Sochman, som er fra New York, og som har lavet et tidligere værk, som hedder 89 Seconds of Alcazar, som er et meget kendt værk, og dem havde hun så 5 editions af, og de er alle sammen solgt til store museer. Så hun havde en artist proof og tænkte, hvad kan jeg så gøre, hvordan kan folk komme ud og se det, jeg laver? Og så fandt hun ud af, sammen med en gruppe, der hedder SnakArt, at de kunne måske lave en NFT af den ene artist proof, altså dele den op i 2304 bidder, 20 gange 20 squares. Så kan man købe en lille bid, og så på den måde spørge de andre, der har en lille bid, om man kan få lov til at se den. Så det er en ny måde, man kan eje et lille kunstværk på. Så det er lidt, det vender tingene lidt på vrangen, og vi synes, det er sjovt at se, hvad gør det ved vores tanker omkring kunst. Men altså, man kommer op i øvre galleri, og der bliver man så mødt af de her forskellige skærme og en total installation af sådan en lysende grid, der næsten ligner sådan en pixel, der bare står og lyser i mørket. Og så går man ligesom, bevæger man sig ind i gridet og rundt om gridet, og så om bag en stor monolit, der åbnes det her CryptoPunk-spil. Installationen består jo så af det her indbyggede dilemma, der er inde i værket i form af, at der er nogle fysiske tokens, nogle fysiske kunstobjekter, som består af de her bolde med små unikke kunstværker på, refererende æstetisk til den her højpixelerede æstetik, der også kan være omkring de her NFT'er, refererende til CryptoPunks og meget af de her, den her computerspilsverden, den her gameindustri, som jo de sidste 50 år siden Pong blev opfundet, det var et af de første computerspil, det gamle Pong til Atari, og faktisk var det ikke det helt første, men det er et af de første, og det er et af de spil, der kom ud i hjemmene, og som på mange måder er noget, vi alle sammen kender til. Hvis beskueren, spilleren, finder den her bold, så har de muligheden for at have det her dilemma med. Skal de gå ned i receptionen med bolden, aflevere den, få en konvolut, der står, hvordan de kan få den byttet til den her digital token, eller skal de beholde den og putte den i lommen og putte den hjem på kaminhylden eller et eller andet som et kunstværk? Så det handler meget om en refleksion over det samfund, vi lever i, hvor vi hele tiden tager stilling til, hvornår vi er digitale og hvornår vi er analoge. Så vi synes, det var sjovt at få det her nye fænomen, som egentlig har rystet lidt kunstverden ind på de bonede gulve og ind i en kunsthal som Nikolaj Kunsthal.